Hold min akse med hende imod. Det er sådan første gang, jeg rigtig har haft en kæreste, der sådan har været med i sådan min sportslige rejse. Jeg har nok heller ikke rigtig kunne rumme nogle sådan personer, som ikke var min familie, fordi jeg har været sådan inden OL, altså meget mærkeligt omkring, at alt skulle være sådan helt perfekt, og alt skulle være sådan helt... Jeg kunne slet ikke tåle, hvis der var en, der trådte et trin forkert til. Det er jo nok, fordi OL bare har været sådan... OL. Og da det først ligesom var hakket af, så har jeg ligesom bare blevet sådan kunne rumme at være i mig selv, og kunne rumme, at der kom andre personer ind i mit liv også. Og hun betyder bare sindssygt meget for mig, og har virkelig sådan... Hun forstår mig virkelig, og har sådan virkelig accepteret, okay, du er mega mærkelig, skat. Det er du. Og det skal vi nok klare. Altså, jeg kan godt rumme dig. Jeg tror sådan, det er selvfølgelig på godt og på ondt, at vi begge to er i hesteverdenen, men mest på det gode, fordi hun ved godt, hvad der skal til. Og samtidig kan hun også rumme, at jeg er lige det ekstra nørdet end gennemsnittet. Så kan jeg huske det dagen efter. Det er én ting. Jeg kan huske det, fordi jeg har gjort det 100 gange før. Og så er hun jo bare sådan totalt min klippe. Altså det der med, at man kan både være til et eller andet kæmpe stævne i Dubai og totalt glamour, og så kan vi ligge på sofaen, ikke? Altså det er sådan kontrasten med at være totalt bunderøv og sådan top glamour atlet, hvor det hele bare ser så fedt ud, og i virkeligheden så er det fedeste for os bare at totalt være hinandens selskab og lave absolut ingenting. Så bare miste jer.